Danskerne er som bekendt det lykkeligste folk i verden, men hvis der er noget, der kan brænde skov i glæden, så er det måske barnløshed. I Danmark har op mod hver femte par problemer med at få børn, og derfor er kunstig befrugtning en realitet, som danskerne må lære at leve med. Den simpleste form for kunstig befrugtning består i, at kvindens æg befrugtes selv for en fremmed donor. Dette kan gøres på flere forskellige måder. Der findes tre hovedtyper af kunstig befrugtning. Vi har den mest simple, nemlig IUI, intrauterin insemination. Det er en metode, hvor man sprøjter sæden direkte op fra et sædstrå i livmoderen. Så er der in vitro fertilisering. Her der hormonbehandler man kvinden, tager ægget ud. Kvinden lægger det i en petriskål, og så tager man det oprensede sæd, putter ned til ægget, venter i et par celledelinger og fører det op i livmoderen. Så er der den sidste metode, som er ICSI, intracytoplasmatisk sædcelleinsemination, som er en metode, hvor man igen tager ægget ud efter hormonbehandling, og så udvælger man den sædcelle, der er god, som man vil gå videre med, og injicerer direkte i ægget, venter et par celledelinger og fører ægget op i kvinden igen. Hvordan gør man så, når sæden den er kommet ind i laboratoriet? Man starter med at oprense sæden, og det foregår ved hjælp af en gradientcentrifugering. Det vil sige, at man har lag af et stof i forskellige koncentrationer, og efter en centrifugering ender man ud med de sædceller, der har den højeste kvalitet, og får frasorteret dem, der har en dårlig kvalitet, og det vil sige dem, der ikke bevæger sig optimalt. Hvordan bedømmer man sæden? Det gør vi efter oprensningen i et mikroskop. Her ser man på kvaliteten og motiliteten af sædcellerne. Det kan være, at de har defekter. Måske er der to haler. Det ser man nogle gange. Og så ser man så på motiliteten, og det vil sige, at man inddeler i A, B og C-celler, alt efter hvor hurtigt de bevæger sig. A-celler, det er dem, der bevæger sig hurtigst. B-celler bevæger sig lidt langsommere, og C-celler bevæger sig næsten ikke. Den typiske donor, hvad er det? Det er vel nok en dansk mand i 30'erne. Hvordan opbevarer sæden? Det gør vi i en kvælstoftank, hvor vi har flydende kvælstof, der er minus 196 grader koldt. Hvor mange par i Danmark har problemer med at få børn naturligt? Det kan være helt op til en femtedel, altså 20% af alle par, som har problemer med at få børn på naturlig vis. Og i Danmark der er det cirka hver tiende barn, som bliver født ved assisteret reproduktion. I perioden 1997-2004 var der en lille stigning i antal af par, som det ses ned og som har fået foretaget kunstig befrugtning, mens der i midten har været en større stigning i antal af par, som har fået tilbudt en anden teknisk, men direkte injektion af en sædceller i ægget. Et donation øverst er der stadig meget få par. Det har været muligt at opnå sæddonation i Danmark i 40 år, men i 2012 der blev loven ændret, sådan at hvor det tidligere kun var muligt at donere sæd anonymt, så er det også fra 2012 blevet muligt at donere sæd med navnsnævnelse. Men det er faktisk stadigvæk sådan, at langt de fleste, som opnår sæddonationer, de foretrækker stadigvæk, at det er en anonym donor. Men man kan sige, at systemet beskytter på den måde donor og ikke så meget barn. Og hvis barnet på et senere tidspunkt gerne vil have at vide, hvem far er, så kan det blive rigtig svært at finde ud af. Hvilke nogle etiske dilemmaer er der forbundet med donorbørn? Der er jo masser af etiske problemer i de her moderne teknikker, man har fået inden for medicinen i de senere år. Det gælder jo nu i det her tilfælde som sæddonation, det gælder jo også for så vidt for aborter, eller det gælder også for terminering af kronisk syges liv. Så i den her sammenhæng, der kan man sige, det er jo et stort ønske ofte for forældrene at få et barn, men de må så også overveje om de her etiske problemer, som der er med det, om det opvejer deres ønske til at få det her børn. Men i øvrigt er det sådan i Danmark, at der er kun 16% af børn, som når de fylder 5 år, at de ved, at de er donorbørn. Og anbefalinger fra andre lyder på, at man bestemt skal fortælle børnene, inden de fylder 5 år. Der er imidlertid børn, der får problemer med at få at vide, at de ikke har den far, de troede, de havde. Nogle af dem kommer hos børnepsykolog Søren Friis Schmidt. Hvad er dine erfaringer med donorbørn her i børnepsykologisk rådgivning?
dem, jeg har mødt, har haft det til fælles, at de ikke fra begyndelsen har vidst, at de var donorbørn. De har haft en fortælling i familien om, at de var deres fars og mors barn, som alle andre børn. Men så har de på et tidspunkt fået at vide, at det var de ikke alligevel. Og den koldbøtte, de så slog i forbindelse med den oplysning, gjorde så, at de eksempelvis havde svært ved at holde fast i et gymnasieforløb eller noget tilsvarende. Og det var så det, der gjorde, at kontakten til mig blev etableret. Hvornår mener du, at man skal fortælle sine børn, at de er donorbørn? Jamen, jeg mener, at man skal fortælle sine børn, hvad de er, når de begynder at spørge, hvorfra de kom. Og det vil sige, at ligesom at man kunne give anbefalingen til adoptivforældre, kunne man også gøre det til donorforældre, at så snart børn begynder at spørge efter, eller at man som forældre pludselig får en lyst til at fortælle dem noget om, hvordan tingene hænger sammen, og det er ikke ret lang tid efter, at sproget kommer, når de er i børnehøjalderen, da at fortælle dem, hvordan de er blevet til. Jo før man fortæller, hvordan de er blevet til, jo nemmere er det. Oplever du identitetsudfordringer hos disse børn? De kan blive rigtig overraskede. Nogle bliver måske knap så overraskede, fordi de gik med sådan en lille fornemmelse af, at der var noget, der ikke var helt, som det plejede at være. Men så lå det måske også i luften, at det var ikke godt at spørge efter. Og så har man så gået og puttet lidt med det. Er det så kommet op på et senere tidspunkt, og så er det blevet til en revision af den historie, som barnet har fået fortalt. Man skal også tænke på, at det som store børn, der får den her nyhed på den måde, som jeg her tænker på, de får også en nyhed mere, mindst. De får også den nyhed, at det vidste de andre godt, og de andre kan være rigtig mange omkring børnene. Altså, det er meget ofte sådan, så at det er faktisk kun af barnet selv, der ikke ved, at det er donorbarn. Morens søskende, for eksempel, eller papfaren, eller hvad vi skal kalde ham, donorfaren, som altså ikke er donor. Det vil sige fætre og kusiner og naboer og alle mulige andre, viser det så ofte ved besked, eller i hvert fald en god del af dem. Alene ved donorbarnet det ikke. Så det kan blive rigtig svært for sådan et barn at pludselig se sig opgivet af nogen, der har holdt på en hemmelighed, ligesom den biologiske forældre gjorde. En del spørger sig selv, når det her ikke er rigtigt, at min far ikke er min far, og dem, der omkring mig, de har på den måde holdt det hemmeligt for mig, hvad mere er så ikke rigtigt? Eller hvem eller hvad kan jeg så overhovedet stole på? Og så kan man jo blive rigtig, rigtig usikker, i hvert fald i en periode. Og det er det, jeg også har set. Altså, det vil i hvert fald ske en revision af selvforståelsen, og af forståelsen af, hvor og hvem kommer jeg fra og er lavet af. Og hvordan det helt præcist foregår, jeg tror, hvis man kigger præcist på det, så vil man finde ud af, at det foregår lidt forskelligt. Forskellige unge mennesker reagerer forskelligt på det her, men fælles for dem alle sammen, det er, at de kommer på meget voldsomt overarbejde, hvis man skal sige det sådan lidt pænt. Og nogle af dem, de tenderer til at tilte i en periode i hvert fald, ikke? Systemet beskytter jo meget faren i forhold til barnet. Omvendt så kan man sige, at i fremtiden vil det nok være illusorisk at forestille sig, at man kan opretholde den her anonymitet. Det er jo muligt nu at sekventere DNA'et meget, meget nemt og meget, meget billigt. Og der er faktisk sites på nettet nu, hvor man bare kan sende sit DNA ind, og så kan man få at vide, hvem man er i familie med. Så i fremtiden kan man lave lige så meget lovgivning, man vil, fordi det vil faktisk være muligt at finde ud af, hvem ens far er alligevel. Jeg ikke kunne forstå, i hvert fald ikke sådan ud fra en psykologisk synsvinkel, så havde jeg måske nok kunne forstå den rationale for, at det ikke var noget, man bare naturligvis for det, som jeg har sagt før, var åben om. Og det vil så også sige, at jeg har altid været plæderet for, at man skulle gøre herhjemme, som man jo har gjort i nogle af vores nabolande, har krævet, om jeg så må sige, åbenhed. Sådan så det unge menneske, som gerne ville vide besked, var sikker på at få den. Det jeg da synes, ville være
det mindste. Altså jeg mener heller ikke et eller andet sted, at det er rimeligt, at man de facto kan påtage sig et faderskab og så tilbyde mindre end det ansvar, der må ligge i at være det. At lave den her konstruktion her, som sædbankerne herhjemme gør, hvor man garanterer anonymitet for at kunne have et højt antal fødsler og børn og skæbner på samvittigheden, har jeg altid syntes var tvivlsomt. Det har vi jo set, at der er jo også fra udlandet er et vældigt træk på de danske sædbanker. Skal vi gætte på, at det er fordi, at skandinaver er mange, også udlændinge, anses for at være smukke, med blå øjne osv. osv. Og at vi så har haft de her meget liberale rammer, inden for hvilke det her har foregået på en og samme gang, det tror jeg, men jeg kan ikke bevise det. Jeg vil da tro, at det vi i dag ser som en åbning, at det i morgen vil være det, man gør. Så vi kommer til at ligne Sverige, som jeg forstår det, at man der sikrer retten til at få at vide, hvordan tingene hænger sammen, senest når man bliver 18. Og det vil jeg tro også vil være den retning, tingene vil tage herhjemme. Men vi er nok lidt mere fodslæbende, hvad det angår. Er forholdene de samme ved adoption, hvor forældrene jo heller ikke altid er kendte? Der synes at være en tendens til, at det oftere er kvinden, der ligesom er lokomotivet, end det er manden. Og det gælder nok i begge de her type situationer, at det er kvinden, der ønsker barnet. Hvis manden ønsker kvinden, så er det godt for ham også at ønske sig barnet. Nogle mænd er nok kommet sådan til at være adoptivfædre, fordi de eventuelt mødte et fait accompli. Jeg kunne forestille mig, at noget tilsvarende gjorde sig gældende, når vi snakker donor, hvad hedder det, familier, at moren vil have barnet, og faren vil have moren. Og så tager man barnet med. Det ser vi jo også med mødre, som har født børnene, hvor der er en anden far. Vi ser jo mødre, der bliver gift igen, som har et og to og tre og x antal børn i forvejen. Der kan man så bare sige, set fra sådan en fædresynsvinkel eller en mandesynsvinkel, at der kan man sige, at man ved, hvad man går ind til. Det gør man jo ikke nødvendigvis på den anden måde. Der kunne også måske vise sig, at det kunne blive til to børn, eller tre, hvis man får hjælp til at blive gravid. Så på den måde er det et mere, hvad skal vi sige, usikkert forhavende. Synes du, det er en ret at kende sit biologiske ophav? Jeg synes, det er svært praktisk, at man kan komme til det. Man kan jo selvfølgelig sige, at det har det aldrig været. Der er jo mere eller mindre fantasifulde tal for, hvor mange af os, der går rundt og tror, at vi ved, hvem vores forældre er, eller vores fædre er, og det er de så ikke alligevel. Jeg vil så sige, at de tal er meget forskellige og meget forskellige troværdige, og det er nok ikke så mange, som vi går og bilder os ind. Nogen i hvert fald. Men de er der, og de har altid været der. Så selve fænomenet, at din far ikke din far, det er noget, du tror, det er jo lige så gammelt som menneskeheden i virkeligheden. Så på den måde er det ikke noget nyt. Det er de her omstændigheder, vi har lavet, hvor vi har lavet noget, så nærmest noget industrifremstilling på området, som ligesom accentuerer nogle i virkeligheden ældgamle problemstillinger.